Jeg elsker jo at lære. Jeg vil gerne være dygtig til alt og udvikle mig selv på alle mulige forskellige punkter. Mit navn er Christoph, og jeg er 24 år gammel. Jeg har taget en teknisk isolatøruddannelse. Det jeg godt kan lide ved teknisk isolatør, det er, at vi har rigtig meget frihed. Og også alt det med problemløsning. Der kommer altid nye metoder til at lave tingene på. Der kommer nye regler. For eksempel nu går vi rigtig meget op i energi. Det er blevet dyrt. Også sådan noget med varmerør. De har rigtig meget CO2-udslip, fordi det er noget energi, der kommer ud. Ved at isolere det, der hjælper vi rigtig meget på miljøet og på din pengepunkt. Mine børn, de skal også have det godt, og deres børn skal have det godt. Så ved at jeg bidrager, betyder faktisk rigtig meget. Jeg går rigtig meget op i biler. Biler, det er kunst, men jeg er også opvokset med biler. Min far, han har arbejdet med biler hele sit liv, så jeg tror, jeg har fået det fra ham. Jeg kan have en samtale, hvor jeg ser en rigtig fin bil køre forbi. Jeg mister koncentrationen i samtalen og bare kigger på den bil. Udover at bruge tid på min kæreste, så kan jeg godt lide at komme hjem, slappe lidt af, tænde for computeren og så spille nogle spil. Bare lukke helt af. I vores branche, der er der rigtig gode muligheder for at tjene penge. Ved at være lidt fornuftig og arbejde hårdt, der har jeg købt en bolig. Jeg har en fin ny bil. Jeg mangler ikke noget. Jeg elsker jo at lære. Det jeg er mest vild med er, når jeg afleverer et produkt. Jeg træder 3-4 skridt tilbage, og så tænker jeg bare, det har jeg lavet. Det ser mega godt ud.